Ønsker du at afholde et kursus? Det kan være i pileflet, akvarelmaling eller et eller andet. Så kan du gå ind under kurser, opret kursus. Så kan vi lave en her, der hedder pileflet. Og det bliver afholdt her på Thyholm. Det koster 100 kroner per deltager. Og det er den 16. kl. 12.00 til den 16. kl. 18.00. Bare for at sige noget. Pileflet, så mød op på dagen. Og så kan jeg gå ind og så sætte et lille billede ind og udgive den. På den måde, så kan andre, nu skifter vi lige profil her, så kan andre gå ind og se, at der er et kursus i pileflet. Det koster 100 kroner. Og så kan jeg gå ind og sige tilmeld. Og jeg kan jo lige sige, jamen, jeg kommer også fra Thyholm af og sende min ansøgning. Nu går systemet ind, sender en ansøgning til kursusudbyderen, og kursusudbyderen kan gå ind og se, at der er en, der har skrevet sig op til det her kursus, og så kan jeg jo henvende mig til personen og aftale nærmere.